Velkommen til denne tekniske guide om Dyson V10. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Dyson V10 ikke synger, kan det skyldes en defekt i udløsermekanismen. Dette problem kan opstå, hvis der er snavs eller slid på komponenterne. Hvis det ikke bliver repareret, kan det føre til yderligere skader på enheden og en mere kostbar reparation på sigt. Til denne reparation har du brug for en stjernes kronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en pincet og lidt isopropylalkohol til rengøring. Start med at slukke for enheden og tage batteriet ud for at undgå elektrisk stød. Brug stjernes kronerugetrækkeren til at fjerne S-kroneruerne, der holder det øverste dæksel på. Vær forsigtig, når du løfter dækslet af, så du ikke beskadiger de tilkoblede kabler. Når dækslet er fjernet, kan du se udløsermekanismen. Kontroller, om der er synlige skader eller snavs, og rengør området med isopropylalkohol. Hvis mekanismen er beskadiget, skal du forsigtigt fjerne den ved at løsne de tilhørende S-kroneruer og frakoble kablerne. Når du har fjernet den gamle mekanisme, skal du installere den nye ved at følge de omvendte trin. Husk at stramme S-kroneruerne tilpas, så mekanismen sidder fast, men pas på ikke at overtrække dem. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har installeret den nye udløsermekanisme, skal du sørge for at samle enheden igen ved at sætte dækslet på og S-kroneruge det fast. Test enheden for at sikronere, at alt fungerer korrekt, før du afslutter reparationen. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at rense din Dyson V10 regelmæssigt. Undgå at bruge enheden på meget snavset eller støvet underlag. Sørg også for at opbevare den et tørt sted, så komponenterne ikke lider under fugt. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.